Hvad er topfarten i Turbo Dismount? Hvor langt kan Versinger cykle på en trehjulet? Og er det en god idé at cykle igennem en vindmøllepark? I dagens video er der fuld af custombaner, og du kan få svaret på det hele ved at se videoen helt til slut. Velkommen til Versingers video. Jeg er Versinger, og det der, det er V-Man. V-Man, han er så klar på de baner, vi skal spille i dag, for jeg har været inde og finde endnu flere custombaner. Og den allerførste bane har jeg faktisk glædet mig til, da jeg fandt den. Og det er, prøv lige at se, Acceleration Station, tror jeg faktisk, den hedder. Men det er i hvert fald en acceleration. Og lige nu sidder jeg og tænker, man kan da ikke få særlig meget fart på der. Kan man det, V-Man? Nej, det kan man ikke. Til gengæld kan vi gå herind, og så kan vi bare sætte en hel masse turbopadder på, mand. Sådan der. Vi fylder hele banen op med turbopadder, og så skal det eddermame nok komme til at gå møj stærkt, det her. Så skal vi se, hvor hurtigt vi kan komme til at køre med de forskellige køretøjer. Men prøv lige at se den der væg, der er til allersidst der. Det kommer til at... kommer til at være en bræt opbremsning. Væggen er så langt væk, at vi knap nok kan se den dernede. Okay, lad os prøve at se, om vi kan få fuld fart på her. Er du klar, V-Man? Uanset hvad, så here we go. Vi har allerede brækket land. Der faldt en arm af på så meget acceleration. Og mit hoved ligger der. Hey, V-Man, er du okay? Hvordan har du det? Han ser ud til, at han har det fint. Han smiler stadig. Prøv lige at se der, hvordan vi... armen faldt af i acceleration, fordi vi holdt så meget fast. Vi var så og så, jeg glemmer helt tiden at komme af mål lige pludselig. Men hvor hurtigt kan vi komme på en indkøbsvogn her? Lad os lige prøve at finde ud af, om... altså, har den overhovedet nogen acceleration på nogen måde? Jeg synes ikke, det er fordi, det går så meget hurtigere. Jeg nåede slet ikke at se, hvad vores topfart var før, egentlig. Men det bliver spændende at se, om vi er langsomme nok lige pt. Til at vi kan overleve og køre ind i muren. Det tror jeg... ja, det vil jeg mene, vi overlevede. Vi brækkede i hvert fald 3-4-5 ribben og en masse knogler, men ellers... æder jeg lidt asfalt dernede. Jeg ved det. I har alle sammen ventet på det. Squealeren! Hvor meget kan topfarten blive på squealeren? Den hurtigste bil i spil, tror jeg i hvert fald. Lad os prøve at fyre den. Jeg skal have topfart her. Det var ikke fuldt fint, men det var stadig... mit hoved er næsten ved at falde af. Her kommer muren! Sidder mit hoved fast? Jeg ved det ikke, om det gør eller ej. Men holy moly, det gik i hvert fald stærkt. Jeg glemte at kigge på topfarten. Vi skal lige se en gang til her. Det var stadig ikke topfart. Men stadig, hvor kommer jeg op på? 200, 250, 260, 340 stykker. What? Jeg mistede så mange lemmer. Der faldt jeg meget mere fra hinanden der. Au. Motorcyklen her. Den kan højst sandsynligt komme op på en god topfart. Så lad os... det var ikke engang... vi stejler. Men hold den ned. Hold godt fast, V-Man. Vi stejler mere og mere. Der kommer vi op på 3... Jeg kommer ikke engang over i nærheden af 300. Til gengæld så... ja. Men plejer vores hoved ikke... nej, det sidder der, hvor det stadig sidder der. Okay. Jeg ved, hvad I alle sammen har ventet på. Og det er... hvor hurtigt kan vi cykle på en pink trehjulet cykel? Let's go! Okay, det var ikke særlig meget topfart. Men får vi ekstra fart på de her turbopads? Det lyder det til. Ja, prøv at høre. Det piver. Jeg bliver pivet. Topfarten. 83. 84. 85. Kan vi komme på 86? Vi nåede lige at gøre 86. Og så fik vi knoglebrud, og jeg tror muligvis, at jeg slog skridt op ved det der styr der. Jeg ligner også en, der ikke har det så godt. Nøj, hvad ville jeg ønske, man bare kunne ligge på sofaen hele dagen, og så bare komme af sti afsted og komme derhen, hvor man skulle hen. Lynhurtigt endda. Med en fart på 70 km. Nej, hallo, jeg skal derhen. Nej, nu kan vi ikke engang komme. Okay, det var... det kan ikke engang lade sig gøre. Det jeg ville. Ny bane. Den her bane, den har jeg også glædet mig rigtig meget til. For prøv at se, hvor meget trafik der er lige her. Og vi skal herfra og hen i den anden ende. Kan det lade sig gøre? Det tror jeg ikke. Men vi har tænkt os at prøve. Okay, der er måske en chance for, at det kan lade sig gøre, hvis vi tager en god, robust... bulldozer her. Så lad os bare tøffe afsted. Altså, jeg står heroppe, så jeg har godt hold og holder godt øje med det hele. Står heroppe. Okay. Så, nu kommer bilerne. Følg jer. Stop. Lad være med at køre ind i mig. Jeg kommer lige kørende her, og det kommer også på siden der. Ja, væk med jer. Jeg klarer den faktisk. Jeg klarer den ikke alligevel. Hvor er jeg på vej? Der er mere trafik nedenunder. Det havde jeg slet ikke tænkt på. Hvorfor er der så meget mere trafik hernede? My god, det er jo kæmpe kaos hernede. Hvad sker der? My god. Det er bare busser, der bare kører galt over det hele. Hvor er der meget trafik? Jeg vidste ikke, der var så meget mere trafik hernede. Det var der ikke nogen, der har fortalt mig.
Det gør bare det hele så meget bedre. Jeg ligger der fastklemt mellem busserne, og min bulldozer, den er hernede. Okay, jeg har fået en rigtig god idé, og I finder ud af, hvad det er lige om 2 sekunder. Fordi vi har taget den her store en her, som naturligvis har kuglen, der kan smadre alle bilerne. Men så har vi også en turbopad og en olieplet, som gør, at vi højst sikkert kommer til at køre lidt galt. Okay, det var ikke så galt, som jeg håbede. Oh, no! Og det hele blev bare væltet. Og så ned i trafikken her. Uff, nej, vi skal køre ind. Oh, what? Jeg blev... Oh, det var en bulldozer, der splattede mig. Eller en plovbil. Hvad er det her, der er tilbage? Er det min overkrop, det der? Jeg ved ikke engang, hvor alle mine andre kropsdele er henne. De er væk. Kender I det, når man lige kommer hjem fra en tur på marken og lige skal igennem trafik? Oh, no! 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 Ej, no! Så, der fyrer biler hen over der, og der er lige ret ingen af dem, der rammer mig. Eddermame heldigt, det der. Jeg røg lige forbi. Men jeg tror ikke, det er så heldigt dernede, den trafik, der er hernede under. Min traktor faldt dernede. Det er også en relativt dårlig idé at stå på skateboard i trafikken. Kan jeg nå for... Jeg fik kun brækket håndled. Kan jeg nå forbi den her? Ah, det kunne jeg ikke! det var bare frontalt sammenstødet der. Nu får jeg bare verdens vildeste hudafskrabning her. My god. Smæk. Får jeg lige lidt mere kranieblod, yes. Det var i hvert fald det, jeg gerne ville have. Mere kranieblod til mig. Jeg nåede lige ret ikke. Vi falder hele vejen ned den her gang. Yes, man. Det er en challenge, som jeg i hvert fald lige... Nej, jeg når ikke ned. Okay, jeg når ned. Jeg kan godt lide, at lyden af highscore blev afbrudt af lyden af... Okay, her ser vi V-Man. Kom kørende på sit skateboard. Mr. Pro-skateren Tony V-Man. Og han kører, han bliver kun ramt på håndledet der. Men til gengæld... Så kommer han her. Nu skal vi lige se her. Kommer vi her. Og hvad... Når han hen over her? V-Man... Kører alt, hvad han kan. Alt, hvad han kan. Men der kommer en bil. Oh no. Fortæl det samme sted. Samtlige kropsdele er blevet smadret. Bilen flyver ud over. Og vi spørger V-Man. Hvordan har du det lige nu, V-Man? Okay, han har det til sydlæderne ikke så godt, men... eller han smiler i hvert fald. Det, jeg ved ikke. Måske er det bare sådan en permanent smil, vi ikke mener på. Den her bane går simpelthen ud på, at jeg skal styre manuelt. Og nå så langt ned som overhovedet muligt. Og jeg har taget min lille scooter, og jeg er klar på rattet her. Lad os køre... Okay, jeg kørte ikke... Kørte det. Fik ikke lige så meget fart på, som jeg gerne ville. Og en lille smule til den anden side. En lille smule til den anden side. Ikke så meget. Og jeg ville ønske, at jeg kunne styre det her bedre. Og det her kommer til at gå galt lige pludselig. Især når jeg skal til at undgå ting. Den anden side. Der er miner der. Der er miner der. Vi er på 300 meter. Drej mere. Drej mere. Det er for meget. Det er for meget. Det er for meget. Det er for meget. Og sådan der. Ret op. Ret op. Ret op. Ret op. Ret op. Nej, hvad er det der? Det er olieslip. Oliespild. Nej. Det er for meget. Det er for meget. Nej. Jeg nåede kun til 450 meter eller sådan noget. Nej. That's not good. Så er vi nået til 400 meter igen. Det går faktisk ud. Jeg tror, jeg har fundet tricket her. Tricket er at undgå sådan noget olie. Olie noget. Nej. Jeg kan ikke undgå det at flyve op. Kan jeg dreje luft? Okay, det kunne jeg ikke. Så det var, 520 meter. Okay, så scooteren gik måske lidt for stærkt, så hvad så med en trehjulet? Full speed med en trehjulet. Det kommer til at gå galt, det her. Det kommer til at gå så galt. Jeg skal bare sørge for lige at rette op hver gang. Uden om minerne. Ikke vælt, V-Man. Ikke vælt. Nej, jeg nåede ikke om 400 meter. Hvorfor er jeg så dårlig til det her? Jeg vil gerne over de 400 meter. A few moments later. Okay, så er vi over 400 meter. Jeg er forbi de to oliepletter. Kan jeg tage den på siden her? Jeg ved ikke, hvad er det for en... Jeg ved ikke, hvad er det for en platform, jeg kørte over det. Jeg ved ikke. Jeg vil bare ikke tage flyhop, for jeg ved bare, jeg brækker et eller andet lige snart jeg lander, selvom det er bare sådan en lille bitte flyhop. Den her, den er virkelig, virkelig svær. Okay, jeg har lige fundet ud af, jeg kan faktisk bruge piltasterne i stedet for, så måske har jeg en chance for rent faktisk at nå langt nu. Jeg vil sige, det går i hvert fald lidt mere smooth her, når vi runder her de der to. Er det en turbopad, vi lige kan ramme hurtigt her? Jeg ramte den overhovedet slet ikke. Okay, det er langt nemmere, når jeg bruger piltasterne. Hvorfor har jeg ikke gjort det? Jeg har altid siddet med musen dernede på det der ret og drejet på det. Så, nu kommer vi til det punkt. Jeg har aldrig nået længere. Det var en turbopad, vi ramte der. No! Det var 650 meter, det der.
Ej, det var så close. Så close på at bare gennemføre den fuldstændig. Jeg ved ikke engang, hvor lang den er. Men lad os lige tage og chille lidt i min mobilen, hvor vi det her tidspunkt skal ind i en bane, som simpelthen går ud på at undgå minerne. Det er en forhindringsbane. Ah! Oh, det gjorde jeg ikke særlig godt. Lad os lige prøve den igen, hvor vi ikke har så meget fart på. Og så kan det være, at vi måske kan tage en rundt i hjørnet her, uden at vi skrider ud. Det er stadig for meget fart på! Men hold da op. Det er da ikke. Prøv lige at se, hvor højt jeg flyver. Okay. Nå. Jeg brækkede alt. Nu kører vi stille og roligt. Søndagstur. Jeg ligger også og slapper af, ikke? Jeg kan ikke køre så stærkt, når jeg skal ligge og slappe af. Er det en turbopad? Det er en turbopad. Åh, flyver vi hele vejen over? Teknisk set klarede jeg den. Åh, au. Chill, Mina. Chill. Teknisk set klarede jeg den. Jeg fløj hen over det. Jeg ramte ikke nogen af alle de der dårlige ting. Sådan der. Kæmpe fest. Nå, nu hvor vi har klaret den, altså, så synes jeg da i hvert fald, at vi skal prøve banen med en kampvogn. Let's go. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at køre for stærkt her. Det finder vi i hvert fald ud af. Første sving kommer her. Åh, jeg svinger ud med benet der. Åh, no! Jeg blev ramt af minen. Jeg stak benet ud, og så minen sprøjte bare benet i luften 100 p. Hvad sker der, hvis man har knap så meget fart på? Mit ben hænger stadig ved. Hold jer væk fra minerne. Også dig, kampvogn. Du kan, det kan godt være nogle kampvogn, men du kan altså ikke lige til. Så her kommer vi så til turbo. Turbo! Og land! Hvorfor er det mig? Åh. Ah! Jeg troede ikke, den ville ramme noget. Jeg var ellers lige så klar på, at jeg havde klaret det perfekt den her gang. Oh. What the hell er det her? Det ser da godt nok lidt tosset ud. Måske en lille smule spooky. Det her map, det hedder spooky. Jeg ved ikke, jeg tror ikke, der er noget hyggeligt overhovedet. Men andet end det ser faktisk meget, meget mærkeligt ud. Okay, så den her gang, der prøver vi noget, jeg ikke har prøvet før. Og det er den her, som er en gammeldags tog... transport ting. Og jeg tror, det er en dårlig map, jeg valgte til at prøve det. Jeg vil i hvert fald bare lige se, hvordan den fungerede. Okay, lad os lige tage et køretøj, som måske er lidt bedre til at køre på den her bane. Så jeg mistænker lidt, vi måske falder ud over kanten. Og så er det jo meget godt at lige have sådan en fugl, der kan flyve, ikke også? Så derfor så har vi lige taget fuglebilen her. Ej, hvad? Hvad ramte jeg? Ingenting overhovedet. Fuglebil. Skam dig. Så er vi tilbage på den gode gamle VM-mobilen. Hvad? Den falder bare fra hinanden. Jeg har alt for meget fart på, simpelthen. Jeg bliver nødt til at finde et eller andet, der er mere holdbart. Udover min krop, som kunne også være rart med noget, der var mere holdbart der. Sådan en Jeep her, de er ikke som regel rimelig holdbare. Så du bare kører stille og roligt. Ikke så meget fart på. Lad den bare køre stille og roligt. Måske kan den klare det. Kan vi komme forbi det spooky stuff? Ja, yeah, so far so good. Og så skal vi op rundt her. Har den nok fart på? Det har den så selvfølgelig ikke. Ej, come on! Den her gang, der har vi nok fart på. Men hvad? Der er ikke nogen døre, så jeg falder bare ud. Kom tilbage, Jeep! Et kæmpe rampe ned. Og mega meget trafik hernede. Jeg glæder mig til det her, fordi hver eneste gang, vi har de her trafikbaner, ikke? Og så ved jeg lige, hvad det er, jeg skal gøre. Jeg skal herske total kaos. Og det gør vi ved at tage spillets tungeste bil på full speed endda. Let's go. Bulldozeren skal hele vejen dernede. Hvad bliver vores topfart? Kan vi komme over 100 km i timen? Kom nu. 1 km i timen mere. Der kom vi på 100. Vi kom ikke over 100, men vi kom på 100. Og så smadrer vi ind i samtlige. Hvordan? Det er tog. Jeg havde slet ikke set, det var tog. Det er jo klart, at tog vejer lidt mere, end en bulldozer gør. Så er det klart, at den sagtens kan smadre det. Men jeg fik ikke skabt kaos dernede i den anden ende. Jo. Men I ved jo godt, hvis I har set flere af de der Turbo Dismount-videoer, hvad der kommer til at ske nu? Turbopadder. Så er det tid til bare at Turbo Dismount med turbopadder ned i trafikken. Og prøv at se, hvor meget det oser og ryger her. Vi kommer op på 168 km i timen, og vi flyver ind i toget og det hele, og jeg flyver og så... Ah! Okay, jeg splattede fuldstændig ud, og folk... Så, der hersker trafikkaos hernede også. Yes, det er godt. Også der om bagved. Jeg kan se bilerne og sådan noget flyver rundt. Det er godt, det er godt. Ja, trafikkaos. Kæmpe trafikkaos. Yay. Og der lander et tog. Har I set nogensinde set de der videoer i GTA, hvor det er, vi laver ræs, og så er der de der vindmøller, som altid smadrer os? Ja, yep. Jeg har fundet en bane, der minder lidt om det. Spørgsmålet er, om vi skal køre den med, som vi gør i GTA, altså en motorcykel. Det tror jeg faktisk, vi skal prøve her. Okay, det er i hvert fald ikke topfart. Men vi klarer det første hop. Jeg nåede ikke engang at se, hvad der skete der. Blev jeg smadret?
Eller hvad skete der? Og jeg skal helt derned. Jeg skal helt derned. Jeg fik slet ikke nok fart på. Okay. Ej, det var det dummeste, jeg har gjort længe. Så, der kom med fart på nu. Vi flyver forbi den første. Og den tredje. Men vi vælter. Hvad? Jeg har sat mini-ramps op, så vi har nemmere ved... Åh, full speed. Nemmere ved lige at flyve over her. Okay, måske var det ikke en god idé med mini-ramps. Jeg holder ikke længere fast. Jeg er faldet af. Jeg troede bare, at de der mini-ramps, de bare lige skulle give mig et lille whoop. Men det gjorde de så ikke. Først tog den ene vindmølle min motorcykel, og så tog den anden vindmølle mig. Jeg tvivler på, at det bliver bedre på nogen måde at have den her motorcykel, men nu prøver vi. Jeg gætter på, at det havde nok været... Hvad? Tog den i min arm, den der vindmølle? Hvad er stærkest? En bulldozer eller en vindmølle? Måske bliver det faktisk nok en vindmølle, fordi jeg kan... Ja, det er bulldozeren. Okay, drej lige. Ja. Nej, hallo? Stop! Nej, nej! Der gør vi skæv. Vent, kan man hæve bulldozeren? Det vidste jeg ikke. Kan jeg gøre det, mand? Der er turbo pads hele vejen ned nu med den her bulldozer. Jeg skal se, om det kan lade sig gøre. Bulldozeren kan holde til vindmøllerne. Men kan den komme over? Og kan den, uden at køre for meget skævt måske? Og tag mig med også, hallo? Nu er der ikke noget, jeg bare ligger hernede og ser og tosser ud. Yep, jeg er helt sikker på, at det er et meget bedre sted, jeg hænger her, ikke også? Der er jeg i sikkerhed. Ej, jeg kan ikke afholde fat. Jeg er allerede faldet af. Den bulldozer, den er jo dårlig. Og den kører bare afsted. Den nåede en gang over til sidst. Jamen, så ved vi jo, at den ikke, den er skrald. Så bliver det motorcyklen Shuriken igen. Det er som om, den ikke engang kan finde ud af at få så meget turbo på med alle de turbopads. Åh, vi kom for... Vi var lige før, vi ramte forbi den der mine der. Jeg skal lige prøve igen. Den der mine der, hver eneste gang. Den er altså min banemand. Når det skal gå stærkt, så tager vi squealeren. For den squealeren kører stærkt. Go! Go, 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 go! Men jeg ved bare... Jeg skulle til at sige, jeg ved bare lige så snart den bliver rent, så flyver den rigtig dårligt, og så går den i stykker. Og det gjorde den. Så, ja. Okay. Og so far, so good. Er der en chance for, at jeg kan lande? Jeg havde håbet på, at der var en mulighed for, at jeg kunne få lov til at lande heroppe. Ved kejlen. Og få kejletrofæet. Det flotte, flotte kejletrofæ. Men i stedet fik jeg lov til at flyve her. Og på vej ned drømme om den flotte, flotte kejle. Ja. Men kejlen må leve videre i drømmen. For tusind tak, fordi I så med alle sammen i den her omgang af custombaner i Turbo Dismount. Jeg ved faktisk, der er mange af banerne, som er allerede indbygget i spillet, som der også er mulighed for at spille, som vi ikke har spillet færdigt. Så hvis I kunne tænke jer at se det, så husk at give videoen like og subscribe, så går I ikke glip af det. Så ses vi bare ellers i næste video. På gang til jer alle sammen. Hej hej.